Godmorgen alle sammen, og velkommen til den her det er en blanding af video og vlog. Klokken er 11:27, og ja, vi er ikke lige stået op. Vi har lige spist morgenmad, og nu sidder vi bare inde på vores værelse. Og det her er som min kusine Emilie. Og gæt hvad hun lærte i går. Lærte at lave en salsa. Jeg kan lige sætte et klip ind her. Ja. Men i hvert fald så er det mandag i dag, og jeg tror vi skal ind til den fynske landsby. Jeg er ikke helt sikker, men det havde vi sådan snakket om. Ja. Og ja, det er mig, I kan høre i baggrunden på den der video. Sådan, fordi jeg er rigtig glad for hende kusine. Hun gjorde sådan her i går. Lige ind i den der. Altså faktisk den der, ikke? Men fordi vi skulle optage sådan en video. Så... Yes, men ja. Nu er vi på vej ud på trampolinen. Vi skal lige have noget ordentligt tøj på, fordi det er måske lidt køligt. Og ja. Så er der mad. Vil du have rugbrød og spegepølser? Så er der ikke rigtig rugbrød. Nå. falsk rugbrød. Okay, rugbrød. Det var fantastisk. Så nu er vi på vej til fyrtøj. Ja! Med hende og ham. Vi vink til farfar. Hej hej. Ja, say yes. Så nu er vi på vej over i lejlighederne. Ja, vi har lige været på fyrtøj, så vi kan se, at vi blev malet. Voila. Som svaner. Eller Noget. Ej, hvorfor hænger der på så? Det lagde vi ikke engang mærke til, da vi løb. ja. Så nu skal vi op i lejligheden. Så nu er vi på vej hjem. De der store ruller. Er jeg ikke smuk? Der er vi drejet rundt. Nej, lige meget. Hej. Hej. Nu skal vi lige købe badedragt til mig. Det her det er et forslag. Ja, eller den her. Eller den her. Eller den her. Jeg synes, eller den her. Ja, det er sådan en Elsa heldragt. Jeg tror bare, jeg tager sådan en her. Nu er klokken Præcis 10 minutter i 11. 10 minutter i 11, og nu skal vi sove så. Godnat. Godnat. Good morning alle sammen. Det er tirsdag today, fordi det var mandag yesterday. Så ja, det blæser lidt mere i dag, men vi skal ud og bade i dag og hygge. Og nu er vi på som sædvanligt ned på trampolinen. Whee! Vloggen. 3, 2, 1. Så er vi ankommet til stranden. Og nu skal vi bare ud og bade. 3, 2, 3, okay, nu skal jeg under. Så lige nu så ligger vi bare her på det der tæppe ved stranden, og
Ja, så nu er vi på vej hjem fra stranden, og det er lidt køligt, så nu skal vi ind og tage et varmt brustbad, og så skal vi spise nogle pandekager. Ja, det har været helt vildt kølig, men også hyggelig fornøjelse. Ja. Og så nu er vi kommet hjem, og vi har lige taget et bad, og nu skal vi spise pandekager, så jeg glæder mig. Også mig. Okay. Kunne det være? Det kunne være. Okay, nu tager vi det på samtidig. Okay. 3, 2, 1. Og nu har vi fået, hvad hedder de, franske vafler? Har vi fået franske vafler? Yes. Så får farfar jeg også lige sådan en. Ja. Må vi det? Ja. Får vi lige sådan en her også. Det er gode. Det er gode. Jeg elsker franske vafler. Og mig. Og spanske vafler. De smager også godt. Så nu har vi sat os udenfor, og det er lidt varmere nu. Og vi er i gang med at male sådan nogle her isvaffelholdere. Ja. Så det er jo hyggeligt. Og jeg har Emilie med. Så nu er klokken 22:32, og vi skal sove nu, så good night. Good night. Så ja, så ses vi i morgen, hvor vi skal i den fynske landsby. Ja, yeah. Good night. Good night. Så nu er vi på vej til den fynske landsby. Yup. Og ja, vi glæder os. Så er vi ankommet til den fynske landsby, og nu skal vi bare lige indenfor. Den fynske landsby. Is. Ja, Så. Det er hårdt. Jasmin. Ved du hvad, der står 100? Hvad dag er det nu? Nej, det er i middag. Det irriterer de andre. Jo, jeg husker, vi lærte det i skolen. Okay, jeg synes. Hvis der var 2, der gik ned, så var det lange år. Og hvis der kun var 1, når man skrev... Det er en firkant. Det er en milliardlever. Det er en milliardlever. Signe, den har et eller andet øje. Det er fordi, de går til... Så spiser frokost. Du kan spise det sådan der. Få en sandwich på sortebrød. Ej, Ida, prøv lige at kigge på grisene. Nu skal vi op og sige farvel til Emilie, fordi hun skal hjem nu. Og vi skal også sige farvel til Ida, fordi de skal til Spanien. Vi er overhovedet ikke jaloux. Nope. Så er det ikke din fars bil? Jo, det er det. Hej hej. Farvel. Farvel. Kan vi lige lave andre film? For at alle? Hej hej. Jeg skulle sørge for, at alle børnene fik noget med. Hvor du tænde der med at smøre og lave du af mælk. Fordi jeg bruger det lave smør. Og inden du fortæller dig i den have her, så, Ja, så skal vi lige ind og se. så triller jeg på prins Harald. Okay.
Jamen altså. Nu er vi på vej over til stationen, så vi kan købe nogle togbilletter til i morgen, hvor vi skal hjem. Vi er lige stoppet i Netto, fordi at vi skulle ind og købe noget koldt skål og sådan noget, fordi det er rigtig varmt, så tænkte vi, at det kunne være fedt. Vi skal også lige købe noget is og sådan noget. Og så skal vi hjem, og så skal vi bade, tror jeg. Og så skal vi bare hygge, indtil vi skal hjem i morgen. Ja. Nu er vi på vej hjem fra stranden, og det har sådan, jeg var ude og dykke mig. Jeg gad bare ikke lige optage det, fordi man skal også huske at leve i nuet, i stedet for at optage det hele. Men ja, nu skal vi hjem og i bad og spise, og så hygge os nu, hvor det er vores sidste aften ja, på Fyn. Så jeg glemte fuldstændig at vlogge i går, men da vi sådan kom hjem fra stranden, så spiste vi aftensmad, og så gik vi i seng ved 11-tiden. Ja, og nu er klokken 10 om morgenen, og jeg har lige spist morgenmad og taget noget tøj på. Ja. Så lige nu er vi ude på trampolinen for sidste gang, inden vi skal hjem. Så nu skal vi ud og gå en tur ved stranden. Så kommer vi hjem og spiser lidt frokost, og så tager vi ned til stationen, kommer toget hjem. Så omkring, når vi kommer af toget, så rigeligt vi. Jeg tænker, at de kan spise de der kroner. Så nu er vi på vej til stationen, fordi nu skal vi hjem. Altså sådan hjem til Hillerød. Hold nu op, det så nu er vi endelig kommet hjem, og jeg optog nogle klip i toget, men de forsvandt åbenbart, så ja, det må I ignorere. Så nu er vi endelig kommet hjem til Hillerød, og nu skal vi til at spise, og så tak fordi I så med i den her vlog. Så ses vi i næste vlog eller video. Hej hej!